Ihr kopiert! Ihr kopiert! Ihr kopiert! Ihr aus Solli in die Mole, der ihr aus der Skurbi! Ja, doch! Der war wichtig, der ihr! Na, was ist da wie die Ente hier? Ja. Hvorfor er der nogen, der ringer på? Jeg havde da egentlig bare lige tænkt mig at sidde og have en hyggespiller her for mig selv. Men det kan da også være lige meget. Jeg fortsætter bare med at spille. Så går det nok lige om lidt. Okay, jeg går ud og siger hej. Hvad ved du? Vi ses igen. Jeg har en hyggedag. Så går det nok lige om lidt. Hvem er det? Jeg har da aldrig set ham før. Åh, Gud. Hvem er du lige, og hvad laver du her på min matrikelnummer? Jeg er kommet for at aflevere den her pakke her til dig. Post? Men skal der så ikke stå GLS, eller PostNord, eller Pakkeshop, eller sådan et eller andet på dit tøj et sjovt sted? Eller er det bare mig, der undrer mig? Lille bit smule over det. Nej, for jeg kommer fra det der hedder anonyme postbude. Så vi skal helst ikke skilte med, at vi kommer med pakken til dig. Det har jeg godt nok aldrig nogensinde hørt om før. Jeg har i hvert fald fået at vide, at jeg skal levere den her til ham der Jens Levering der fra TikTok. Og er det ikke dig? Okay, så lad mig da få den, hvis det ikke kan blive anderledes. Men hvad fanden har jeg bestilt? Ved du det? Nej, det må jeg ikke sige til nogen. Men den er meget værdifuld. Okay, spændende. Fint nok. Kan du have en god dag nu, når du har ødelagt min? Jo tak, vi ses. Det var en dyb med mærkeligt, men det var altså underligt med ham der postbudet. Men pyt med det. Bevægede pakken sig lige? Ja, jeg gør, og jeg kan faktisk godt høre dig, hvis du ikke er klar over det. Nu snakker den også, altså... Er du sikker på, at du har det godt, Jens? Er der tre fingre her? 1, 2, 3. Ja, det er der. Godt, så hører jeg syner. Nej, du gør ikke, for det er mig, der ligger her og banker på, banker på. Kom nu over og luk mig ud, for jeg bliver sur. Det kan simpelthen ikke passe det her. Jeg må sove. Jeg niver mig selv i armen. Au! Det gjorde du i hvert fald ikke, Jens. Kom nu. Jeg vil gerne ud og sige hej til dig. Jeg har glemt mig så længe. Men hvorfor er den levende? Det kan du finde ud af, okay, hvis du tør at åbne for mig. Hvem er du? Det er mig, der ligger hernede i papkassen og banker på, banker på. Men det er underligt, for jeg har ikke bestilt nogen pak, og nu står der en talende papkasse. Altså, er du ved at blive skør i hovedet, Jens? Læg hovedet helt tæt ned til mig, så skal jeg nok fortælle dig, om du er ved at blive det. Okay, så lægger jeg hovedet helt tæt. Nej, det er du overhovedet ikke. Du er bare en stor bangebuks, der ikke tør åbne op, så jeg kan komme ud til dig. Men det ved jeg ikke, om jeg tør. Du er jo en bangebuks, siger jeg. Nej, selvfølgelig er jeg da ikke det. Jo, du er. Kom nu. Mis. Okay, så gør jeg det. Gør det forsigtigt, det kilder. Er det bare dig, Lulu? Men hvor har du været henne? Jeg har været nede sydpå for at få noget dejlig sol imellem mine tæer. Okay, men var det lækkert eller hvad? Det var super lækkert, men jeg havde glemt min solcreme herhjemme, så jeg blev lidt rød. Du er da en bamse. Du kan da ikke blive rød. Ja, det kan vi godt, men det er ikke særlig sjovt. Men hvorfor er det egentlig, at du ikke har taget flyveren hjem? Det er fordi, at det er meget billigere, hvis det er, man tager en lille pakkeboks i stedet for en dum, stor flyvemaskine. Billigere? Ja, det er det sikkert. Men kunne du så i det mindste ikke bare have valgt Bullers adresse i stedet for min? Jo, fordi jeg havde glemt Bullers adresse. Men jeg vidste godt, hvor du bor, Jens. Du er så dum. Men ved du hvad, Lulu? Det får du sandelig ikke lov at bestemme. Nu skal du bo nede i denne papkasse lige indtil jeg siger. Nu skal du ud af den. Nej, det kan jeg godt forstå. Det er ærgerligt, du har klaustrofobi, men... Så bliver du her i, indtil jeg siger, du skal ud.